Hej YouTube, Mark Gaming her, og jeg vil lave en intro til min kanal. Og jeg står nok et for, og jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg siger det. Nå, men jeg vil i hvert fald lave noget, hvad for nogle ting, jeg skulle nok lave noget Take It, og så vil jeg nok lave noget med en havn. Jeg tror faktisk, jeg har fundet et sted, jeg kunne bygge den. Ja, det ser sgu da epic ud. Det kan jeg jo ikke sige nej til det der. Tjek det. Boom, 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 boom. Tjek det. Boom, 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 boom. Jeg bygger min havneby her, tror jeg. Eller jeg tror i hvert fald, jeg vil bygge en havneby. Ja. Jeg vender tilbage med en ny episode om ikke så lang tid. Vi ses.